Dag, jeg hedder Mathias. Min mærkesag nummer 1, det er, at der skal udbetales dansk løn, når man arbejder i Danmark. Ikke polsk løn i Danmark. Så hvis jeg bliver valgt til Folketinget, så vil jeg fortsætte det arbejde, som regeringen allerede har gjort for at bekæmpe social dumping. Min mærkesag nummer 2, det er, at unge skal have bedre mulighed for at få en uddannelse. Her mangler vi særligt praktikpladser. På Vestegnen er der masser af muligheder, særligt når den almene boligsektor skal renoveres, og når den offentlige sektor skal bygge nyt. Det er mine 2 mærkesager. Du kan stemme på mig. Jeg er håndværker og socialdemokrat, og jeg arbejder for Vestegnen.